Velkommen til DRP's Fortier Light Tortype. Skud til fucking vindermentalitet, mand. Nøj, altså, oh, nej, Robert, den er Robert! Den springer. Wow, det er jo bare slip på, at der bliver nej. Åh, den springer. Den er med i lidt nu. Online Tortype. Nej, nej, nej. Nej, vi har en patient nede. Bare en online Tortype. Det er løgn. Det går ikke galt. Jeg er den bedste i korpset til at køre, drenge. Nu skal I fandme slappe af. Ja, stop, stop. Ej, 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 det skal jeg slet ikke være med til, det der. Der er på den offentlige vej for at lige at lave kontrol-check. Åh, du er kedelig. Er du fordi, vi er sorte, far? Sagde han noget? Nej. Okay, så er det kun mig, der var her. Nede i jorden. Jeg kan ikke engang sådan vælge den. Nej, for idiot. Hold kæft. Ej, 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 ej. Jeg kan lige være dum lige før. Åh! Oh! Kan I ikke finde ud af at køre i kolonne, eller hvad? Eller hvad er problemet, sådan I kører? Okay, skal du stå og spille fucking smart nu, ej, eller hvad? Ej, det gør jeg ikke. Jeg synes jeg også lige var lige dum nok spurgt. Bro, der er en fucking spasser, der kører ind i os. De er på. Ej, jeg fucker op, jeg fucker op, jeg fucker op, jeg fucker op. Ej, få ind ud. Fuck, ej! Nej, hvor er jeg? Jeg er heldig med jer, Leon. Oh my. Blejne, er I okay der? Og nu nej, det er lige med noget. Tag din fucking hænder op! Ja, hvad laver han? Ej! En af vores tidligere betjent. Og så har han mig med i Romeo her. Hold kæft, en retard, mand. Og I er blast? Ja, hold nu kæft. Åh, har mig hørt mange historier om. Hallo. Ej, hvor er I syge, det mener jeg. Fuck, I er syge. Ej, undskyld. Ja, okay. Ej, Walla. Akash, Akash, Akash. Skyld jer væk, skyld jer væk, skyld jer væk. Walla, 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 Walla. Skyld jer væk, skyld jer væk. Akash, kom, skyld jer væk, skyld jer væk. Bare lidt ikke gør det. Åh, helvede, Lili. Åh, kæft, din røv, du har, var Lili. Er du sindssyg? Det ser sød ud, Conny. Jamen, det er da helt vildt, du har da fået en god røv siden sidst, altså. Ej, tak. I din måde. Du er typen, der køber en flødeskum for, at Bente gider slikke på dine fede patter. Ja, nu kan jeg se. Er det motor? Jeg tror faktisk, jeg har en rigtig overvendt. Nu er han der, som faldt lige ned. Okay, Claus. Jeg har aldrig haft det bedre. Kan jeg komme ned her? Jo, ikke uden skrammer. Jeg er Batman, jeg kan. Okay. Please, kør videre. Nej, det går ikke. Hvad er fuck, så den? Nej! Lars, bare kom, bare med, bare kom ind, bare kom ind. Lad mig kendt, ved I godt, der kom jeg også cyklerne. Så jeg en på en cykel. Og så var jeg sådan, okay. Der kan jeg lige være, at jeg blev nervøs. Skynder mig hjem, åbner garagedøren op, kigger over, hvor den plejer. Så sidder min stadigvæk linket over og mangler mad. Hvor kan de have kommet til? Hallo! Satans. Hvor er det, jeg får det ud? Nå, man Nogen 9-6 forespørgsel lige med nogen 9-6. Og vi er efter to af køretøjerne. Vender dog ikke fangen på min
Det er blot til information, så havde en af dem det i bankesøj. Ej, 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 ej. Du var flip. Kom nu her. Ej, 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 ej. Nej, vi laver et. Hjælp for helvede. Nej, fuck. Jeg er død. Ikke en. Sådan en voice, sådan en mic, sådan en 931. NEJ! Den kører simpelthen ikke godt, den her. Jeg gider ikke mere, jeg går i seng. Det er den bolig. Jeg har det om 2 måneder. Hold da. Pas på stemme, her. 2 måneder, præcis. Du rammer mig 31, du kan nærmest kursen inde på Benilla en gang. Der har du lige en opstår til dig. I på tanken. Hvad sker der? Jeg har en Long Johnson hedder den. Bro, giv du godt tage din dille ud af munden, mand. Altså. Kom, mand. Ej, det er fandme en heldig, det der. Okay, idiot. Jeg vil tage 10 meter. Åh, oh, fuck. Ud i brusevejen, og se, hvad der er taske. Ej, det er fucking løgn! Ej, hvor er det fuck til krig! Ej, jeg gider ikke at spille. Jo, hallo? Du må sgu da ikke tage min burger. Det bliver fandme alligevel, hva? What the fuck? Idiot! Hey! Nej! Hey. Så sælger den! Ja, ja, det er sgu okay. Jeg bare lige aflæse trafiksituationen. Det er det. Der står midt på... F2, der er plussen er låst. Yes. What the fuck? Klarboller. Nej, Victor! Nej. Vi er klar. Afvendt. Vi har Victor derude. Der er jo nogen, der kan. Ja. Så er den bare tværs over. Så løber vi, så løber vi. Nej, vi har den. Kom nu, kør for helvede. Kom nu. Har vi? Nå. Hop nu ind for helvede. Vi polerer det. Det er hurtigere, det her. Det mener du ikke. Det er ikke et skidt nummer. Nej, det er lige kraftigt. Okay. Det siger. Bliver benet mig pift. Ja, både mig og Pelle har gul vest. Hvad hedder det? Ja, det er... Altså, der... Det er ingenting at finde sindssygt. Nej, for helvede! Arh! Jeg vil hellere skide sig mod den anden end jeg vil snakke med Connie Heinz. Jeg skal ikke beskytte mig. Det er kødeligt sagt, det der. Men jeg kan lide det. Du skulle da op til Larsen. Fuck dig, Jens. Nej, det er Connie også. Jeg vidste det. Jeg vidste det. Nej. Han har også skrevet der på drejet. Nej, ej, ej. Hvordan kan han springe? Jeg rammer den lige så stille. Fucking må gå. Oh my god. A few moments later. Nej, du kan ikke åbne din inventar, jo. Åh, der kommer en kriminel nu. Ja, vi har overlevet. Ej, hjælp os! Åh! Oh.